Hej alle sammen, og velkommen til gruppen Fixit for Seniors. I denne gruppe vil vi prøve at se, om vi kan lave et fællesskab, hvor vi kan hjælpe hinanden med problemer, der opstår enten på ens computer, i forbindelse med software, printer eller hvad det nu måtte være. Og vi vil prøve at se, om vi kan få stablet et projekt på benene her, hvor vi kan tilbyde hjælp mod medlemskaber og abonnementer og noget i den stil. Der vil komme til at ske mange ting her, og det her det er i den gruppe, der hedder fixitforseniors.dk. Der vil være et samarbejde på vej, hvor vi vil være to om at lave det her, og vi har to sider, som vi vil lave fælles, og det er altså den her fixitforseniors.dk, og så kommer der en, der hedder fixitforseniors.com. Her på Facebook, der hedder den ene bare DK-gruppen, og den anden, det er så den amerikanske udgave af den. Vi vil lave det samme, men på hver sit sprog, kan man sige, men meget af det, der foregår her, vil også foregå på engelsk. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave det på den måde, at det hele foregår på engelsk, men med danske undertekster. Sådan kommer det til at køre i, hvad hedder det, den her gruppe, men alle er velkommen til at skrive i gruppen, alle er velkommen her til at hjælpe hinanden. Det er det, vi er her for i den her gruppe. Så tak fordi, at I kiggede med, og håber, vi kan få en rigtig god start ud af det her. Det var så en lille jingle herfra, og det er så den, jeg bruger på min kanal, der hedder CS Live, der er med hovedsiden, kan man sige, på den her, og det er også navnet på min YouTube-kanal, hvor Fixit for Seniors vil være en del af det, hvor der vil blive lavet live og forskellige ting på den kanal. Så der kommer til at ske meget i den nærmeste fremtid. CSL.